IFLA 2011 Puerto Rico har været en god blanding af mange forskellige foredrag, gående fra det bibliotekets rolle som det demokratiske element i verden, over til hvordan biblioteker, folkebiblioteker, takler den nye digitale tidsalder. Og hvad bliver bibliotekernes rolle i den, og på hvilken måde skal man nå brugerne? Jeg synes, et af højdepunkterne, jeg havde, det var en session, der omhandlede, at brugerne blev inddraget på en aktiv og innovativ måde og var med til at skabe den udvikling. For man kan godt sige, at biblioteker og bibliotekarer er måske langt fremme, men brugerne, der skal bruge de nye digitale medier, de er måske knap så langt fremme, og der har bibliotekerne en virkelig stor rolle. Jeg vil også nævne en anden pointe. Det er måske, at bibliotekerne og det digitale, som nu kører, også i Danmark, skal passe på, eller i hvert fald sørge for, at alle dele af befolkningen kan komme med på den digitale platform. Og det betyder, at bibliotekernes rolle som læringsinstitution og vidensinstitution vil blive upgradet. Jeg synes, at Ellen Theis som præsident, der nu går af, har klaret det fantastisk godt. Og hendes måde at styre og ligesom lægge vægt på, at det er en åben og fri debat, man skal have for biblioteker. Specielt hun kommer fra Stellenbosch i Sydafrika, men tredje verdens lande har haft enorm brug for, at hun som præsident har tegnet IFLA.